Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi se på min logger. Jeg har en masse skins fra chapter 4. Jeg ved ikke lige hvad sæsonen startede. Så ja. Vi vil bare starte med den kedeligste. Og det er selvfølgelig guidesne. Jeg bruger faktisk mest de her brillas, og så nogle man står på. Ikke så meget den her. Nogle windgliders og sådan noget. Rescue border. Ja. Det her det var min main nu. Det der, den har jeg også brugt ret meget. Så har jeg den her har jeg også brugt lidt. Og den her, og ja, lidt af hvert. Men der er ikke så meget. Det er vildt. Det er ikke så spændende. Jo, den er faktisk en pay to win, når man fik den gratis, så ja. Den her, den er meget dyr. Okay, så pickaxe. Det her, det er bare lige mine favorites. Jeg kan bare lige vise alle. Ja, det er de der guitar. Den er ikke nogen, der kan. Så har jeg nogle svær og sådan noget. Det er fint nok. Jeg har også Mr. Savages ting. Og jeg har den her. Den, ja. Det er fint nok. Men sådan, og den her, det var FNCS Star Wars. Så har jeg den her. Den har jeg også brugt en del. Så har jeg også... Yeah, der er ikke så meget. Det er mest bare mine favorites. Hvor jeg har sådan... Den her bruger jeg ret meget, selvom den er gratis. Så har jeg Star Wars, jeg har Driver, Catwoman's Claw. Den var rare indtil alle fik den. Jeg havde den før det. Så Reaper, den har ikke været der et stykke tid. Icebreaker, Candy X. Den er rigtig gerne, der er rigtig mange, der gerne vil have den. Vision, Cold Snap, Gold Crow, Stun Knife, alle mulige. Så den her, den gad jeg også mega gerne have på et tidspunkt, og så fik jeg den. Nu vil jeg gerne have lidt Viper Next og Stutterdex. Så har vi backbling. Jeg bruger ikke så meget backbling ud over den her. Det er faktisk den eneste, jeg bruger, så jeg vil bare lige hurtigt gå igennem det. Og så skateboard kan jeg også godt finde på at bruge lidt. Ja. Og så det her, det er vel meget fedt. Og så den her, jeg brugte faktisk også den her lidt. Og så de her roser, dem har jeg også brugt lidt. Okay, og så har jeg også... Okay, jeg har også brugt... Ja, jeg bruger ikke så meget backblings, men ja. Den her har jeg også brugt ret meget. Så har vi mine skins. Jeg har næsten 300 skins. Her har vi en masse Lego og sådan noget. Og Poison Playmarker, Fish Stick. Og den her, den bruger jeg ret meget. Så har vi John Wick og Surfwitch, Dark Knight, Unpeely og sådan noget. Men ja, det her det fik jeg gratis. Det her det er en af mine main skins. Det bruger jeg ret meget. Og så Savage, Mr. Savage skins. Nej, det her det er også ret sweaty. Så er jeg Psycho Bandit. Så har jeg Catwoman Zero. Så har jeg Modena Icon. Så har jeg Sparks. Jeg har ISO. Recon Expert. Pitstop. Beach Jewels. Hende der gider jeg ikke sige, hvad hedder. Jeg ved ikke, hvad det er. Så har jeg Echo. Jeg har PJ Patroller. Så har jeg Midas. Igen Catwoman. Ice Spice Bundle. En masse crew skins. Snoop Dogg. Dynamo Nita. Nicky Fury. En der hedder Lars. Billie Eilish. Caper. Bonnie. Sparklub. En masse skins her, som jeg ikke rigtig bruger. Den her Doc. Drake. Eminem. Ja, den her, den er også rigtig rare.
Den er rigtig rare. Så har vi... Ja. Vi har også love og sådan noget. Og så har vi... Den der og den der. Fish stick og siren. Og den der. Og sådan, ja. Nå, men det var alt for den her video. Tak fordi I gad så med. Vi ses i næste.